gamle. Hej, jeg glæder mig at se dig. Nej, hvor ser du strålende ud. Lad snart være. Tør man spørge, hvordan du er kommet sådan på tuberne, hva'? Ja, forstår du, jeg har holdt op med at ryge. Hvad siger du? Jeg har holdt op med at ryge. Nej, ved du hvad, det er sgu ærgerligt, og jeg som lige har været i London og tænkt på dig. Det er sgu ærgerligt, du. Vil du have chokolade? Nej, tak, du. Nej. Jeg holder mig trods alt til tobakken. Det vil man da være, det andet fede, som bare pokker, ikke? Ja, det gør det måske. Må jeg ikke have lov til at hjælpe dig? Sådan der. Pyt, vi har masser, hvor de kommer fra. Har du det? Sig mig en gang, du. Hvor længe har det været, det der ikke ryger halvøj? Må jeg lige se det, du er 17 timer og 24 minutter og 3 sekunder. Hey, det må jeg sige, hva'? Ja. Det må være den der ikke ryger dag, der er slået igennem. Har du lagt mærke til i taxaen, og der er der skilte, hvor der står, tak fordi de ikke røg? Selv i TV burde man ikke engang ryge mere. Nej. I sportsorientering i går for eksempel, gjorde man ikke engang at sige, at bolden den røg i nettet. Nej. Han sagde, den smutte. Ja, det kan jeg tænke mig. Bliver man ikke frygtelig nervøs? Så utilpasset. Der er slet ikke noget der. Jeg er fuldstændig no. Vil du ikke sidde ned? Det er jo meget hyggeligt der. Vi skal også sludre. Også sludre om det her. Ja, det var den forsikring, vi skulle sludre om. Ja, det kan jeg forestille mig. Det er meget alvorligt år. Det kan jeg forestille mig. Der er sikkert mange ting at tage hensyn til. Ja, sådan en forsikring, det kan jeg forestille mig. Og familieforsikringer, din familieforsikringer, det er altså noget, man skal hit alt sammen. Det er det jo. Indeksregulerer, det er altså en fordel. Og gider du lige at holde mig? Tak skal du have, du. Skal du se her? Jeg har tænkt mig at forestå, hvis du lige prøver at kigge denne her igennem, ikke? Altså, det er vigtigt, at du der er nogle ting, du skal notere dig meget kraftigt, ikke? Ja, det kan jeg forestille mig. Fordi det er jo ikke tid, det kan jeg se. Den lader vi ligge, så skal du også se det på ansvarsforsikringen. Ja, det er klart, det er klart. Det må man jo. Det er klart. Og bygningskasko. Ja, det er klart. Det er jo der er mad. Det er vigtigt. Jeg tager hensyn til det. Fritidshus, der også er frit. Ja, der kan være så meget, vi har troet. Fritidshus. Og syge og ulås og pension. Man kan jo sige. Men i hvert fald syge, ulykkes og pension bør du se. Og motorkørter. Og livregn. Ja, der kan jeg for. Ikke? For dem, der er fyldt 50. Ja. Det var godt, nu skal du se. Nu vil jeg foreslå, at du kigger den her godt igennem. Ja, det skal jeg gøre, Så ringer du til mig. Den her kan jeg roligt tage med igen, ikke? Og du ringer til mig godt. Hyggelig at hilse på dig. Hej så længe, du gør det. Hej så længe. Det glæder mig meget. Virkelig meget. Det var hyggeligt at hilse for dig. Det var det. Tak fordi du stak ind. Det var meget hyggeligt. Du glemte din cigaret. Thank you.
hvor er det skønt at føle sig som et menneske igen.